optaget, kan du se hernede. Så når du trykker på den igen, så står den. Okay, vi kommer så, vi er fra Radio Waterloo, og vi har jo hørt, at du har en kæreste. Konfirmanden er med H. Okay. Med H. Jeg tror, det var S. men det er det ikke. Ja, så det var faktisk Ygrant. For eksempel. Kunne det godt være. Okay. Hvad er din mening om ham? Kan vi få et... Hvor lang tid har I været kærester? Ja, det har vi slet ikke. Hvor har du mødt ham henne? I skolen. I skolen? Hvor gammel er han? 16. Nå, det er jo lige din alder. Det passer meget fint. Og nu er du konfirmeret, og du tænkt dig at bruge det til noget, så. Hvad med det præsten sagde? Ja. Ja, hvad var det, han sagde? Der er ingen billeder af mig. Noget med Pinocchio. Ja. Sådan en ungdomsoprør. Ja. Opfordrede han lidt til. Man bare skulle finde sig i ungdomsoprør. Det var nemlig fedt sagt. Ja. Du skal finde din egen personlige. Tilbage til Yg. Ja. Jon. Nå, men slut fra Radio Waterloo.